Jo, allesammen, der har man her i dag, så er vi i en restaurant og spiser. Der kommer cola ind. Hej allesammen, der har man her i dag, så er jeg sammen med min ven, hvor vi har været forskellige steder, hvor vi skal ud og køre og købe nogle forskellige ting. Vi har også været nede ved Helmut, min sådan en restaurant der, hvor min ven her, han havde sådan en gavekort med. Og nu har vi også købt fyrværkeri, så ja, nu er vi på vej hjem. Nå, der er ikke sket særlig meget faktisk. Der har været en fed jul. Nu skal jeg se, hvorfor stopper han? Nå, han stopper for mig heroppe i Finak. Det er bare underligt, at han stopper med det hele. Så ja. Hvad er det, vi har? Det er anden dag i ferien, og det er den 22. jo. Så der er to dage tilbage. Og alt det der med, at jorden gik under og sådan noget, det er bare noget pjat. Hvis man ikke vidste det. Der er mange, der er mange humper i vejen. Ja, må jeg sige. Ja, det er mange humper i vejen i tæerne. Ja. Så jeg håber i hvert fald, I har haft en fed dag. Og nu skal vi også ned her og smide noget prutter af. Det siger bang! Ja, vi har lige købt sådan noget, noget der hedder spanske knald. Det er lige blevet lovligt i Danmark. Ja. Ja. I får da se senere, filmer lidt. Ja, får den se senere, ja. Det ser ordentligt bange. Ja, det er da. Vi filmer det lige om lidt, så... Får vi en gratis raket med os? Ja, det er mega fedt. Ja, der får jeg også se senere. Mega fedt. Så... vi ses senere i hvert fald. Yep.